lidt. Vent lige lidt. Hvis vi kan få... hvordan fikser man et forelsket hjertes musikvideo op på 2.000 views, så kommer der 3 musikvideoer op i oktober. Så jeg håber, vi kommer til det. Kom så. Hvad så alt sammen, og det kommer til den video? Lige en lille update. Jeg er ude med noget andet før, ikke? Men den er ikke helt færdig. Den bliver færdig i hvert fald i løbet af denne uge. Og så kommer den i næste uge. Godt. Lidt info til, hvad jeg har planlagt. Jeg ville have sagt det på den her tand snak, ikke? Men det fik jeg ikke gjort. Så jeg havde et mål for jo. Jeg vil udgive 4 film. Hvis jeg ikke kunne nå det, så var det okay. Så jeg ville prøve at udgive 2 film. Det fik jeg så gjort. Jeg fik udgivet 2 film. Og jeg synes, filmene er blevet... Jeg synes, de film er blevet rigtig gode. Jeg synes, jeg er fuldt tilfreds med dem, og jeg arbejder hårdt og så videre for det. Og jeg arbejder hårdt for de film. Problemet er, at de næste 2 film har meget at gøre med Ben. Jeg vil ikke sige for meget, men Ben har det svært. Det er ikke noget med nogen også at gøre. Han har det svært, og det må vi respektere. Og de film har meget at gøre med ham, og der er rigtig mange vigtige scener hos ham. Så det bliver svært at gøre de 2 film færdige. Så jeg vil rykke dem til 2022. Ja, og så har jeg mere tid til at arbejde på det. Og jeg lover jer, der vil komme flere film i 2022. Bare glæd til det. Selv hvis jeg når at blive færdig med en film i 2021, så tror jeg, jeg vil vente med den, så jeg kan uploade flere film til jer. For det sjoveste, synes jeg i hvert fald, 100% ærligt, det er at lave film. Ikke video eller musik, men film. Jeg synes, det sjoveste at lave film, at bruge så meget ressourcer, og planlægge så meget, og gøre det, og klippe det så meget. Det, jeg føler, at film, det er 100% det, jeg synes er sjovest ved at være entertainer. Jeg tror også, der er rigtig mange, der har det sådan. Men hvad skal jeg så gøre? Hvad kan jeg gøre det godt for jer på det? Jeg har tænkt mig at droppe BND Energy's nye album i stedet for. Det er ikke et studiealbum, det er ikke en EP. Det her det er noget, det her er noget specielt. I vil få det at vide i næste uge. Det er den video, der kommer. Jeg skal lige lave en trailer til den, og så får I release daten næste uge. Og jeg vil sige noget. Jeg vil udgive det i november. November skal kommer det ud. Det lover jeg til jer. Rigtig mange spørger mig, hey, er du også begyndt at lave covers? Ja, men det er til et andet projekt, et andet musikprojekt, som vi er i gang med. Og jeg lover jer, kommer et cover her, her på fredag, så kommer der et cover til sidst på måneden. Og jeg lover jer, de er sindssygt gode. Men glæder til de næste covers, så prøver vi at slutte æraen for lige meget, hvad det koster. Men jeg kan godt se, at det begynder at gå op, og vi begynder at nå det, vi skal. Det scene er fantastisk. Så hvad med at streame lidt? Stream lidt på dem, og så hører dem rigtig meget, fordi vi er der næsten. Lad os lige se, om vi kan gøre det til en kæmpe ære. Så en af mine mål, det er at udgive så mange derfor som muligt. Vi har udgivet 4, 5 part 1, 5 part 2, 4,5 og 6. Lad mig sige så meget. Vi 7'eren kommer i år, og det gør 8'eren også. Det er et must. De kommer i år, og jeg satser på, at 7'eren kommer i november. Den skal komme i november. Hvis jeg skal sige en dato... Jeg vil ikke sige for meget, men 11. november, nu har jeg sagt for meget, men 11. november, så det er der, den kommer ud. Og det bliver den bedste der for os nogensinde, synes jeg i hvert fald. Jeg glæder mig til at se, hvad det bliver til. 8'eren kommer i løbet af december. Men til alle jer, glæder jeg til november, det bliver den vildeste måned, men det er det altid på min kanal. I kender jo godt det der, hvis I har fulgt med rigtig længe, så elsker jeg at grind, så bruger jeg rigtig meget energi i november på YouTube. Så glæder jeg til november. Det bliver den vildeste måned. Jeg har planlagt så mange ting til jer. Så hvad siger til, at I begynder at like og subscribe. Så glæder jeg til det vildeste. Ikke bare Derforce, ikke bare musik, men andre fede videoer i november. Og Monoman der kommer tilbage. Det er et must. Det er 100. Det kan jeg love jer for nu. Godt. Monoman der. Musik. Derforce. Masser af bangers. Nu skal jeg vise jer, hvad 2020 brækker. Nu skal jeg vise jer, hvad jeg har lavet af i 2020. Det er den her måned, vi har ventet på. Så lad os gøre det. Godt. Like, subscribe.